EDC Danebo er Jyllands største ejendomsmæglerforretning med 14 afdelinger. Her i Aalborg har vi 2 afdelinger, som jeg er medpartner af, og der er der 14 ansatte. Vores vision er at være 10% bedre end de bedste ejendomsmæglere. Vi er tættere på vores kunder, som også er en del af vores slogan, EDC Danebo tættere på. Altså at vi gør ekstra for vores kunder, end man er vant til at se i markedet. Vi har et VIP-koncept, som hedder VIP køber af format. Og det betyder for vores kunder, at vi kredser ekstra omkring dem, omkring køberen, de købere, som kan købe i markedet nu. Og det er klart, fordi kan vi få en større andel af de købere ind hos os, jamen så har vi nogle tilfredse sælgere, for så får vi solgt nogle flere ejendomme. EDC Danebo har hjertet på rette sted, og det går igen i vores markedsføring og i forbindelse med vores til salgsskilte. Det betyder blandt andet for kunden, at man kan have tillid til ejendomsmægleren, og det er med flid, etik og godt købmandskab, at vi går ind i vores sager.